Sådan. Og giv en lille smule mere efter der. Ja. Ja. Så. Godt. Dybe ben der. Ja. Og se om du kan komme lidt længere væk fra ham med underskinerne, når de ikke skal virke. Det er kun når du lige skal aktivere en sideføring, de skal virke. Kig op og frem. Højre sædeben til venstre hånd. Ja. Dybe ben der igen. Ja. Og giv en lille smule efter, så han kommer lidt dybere. Der skal han gå. Og nu tror jeg lige, at solen den gik ind og drillede. Sådan, ja. Sådan, det er godt. Bløde hænder. Hops, igen. Ja. Det er det. En lille smule drift. Ja. Og giv en lille smule efter der, sådan så han kommer foran lod, så han lige får strukket sig lidt. Der. Dygtig, drengen. Der. Der. Godt. Kig op og frem. Pas på din overkrop. Ja. Prøv at sætte ham frem i trav. Godt. Sådan. Der. Giv en lille smule efter der. Giv lidt mere efter. Lidt mere efter. Bløde hænder der. Sådan. Dygtigt. Der. Der. Og dine skænkler, din overkrop og din sædeben. Ja. Rigtigt. Godt. Hvis du drejer knæene ind, får du også tæerne med ind. Sådan der. Ja. Godt, Dorte. Bløde hænder. Hav ham bare ude i en let forbindelse til udvendigt. Stille ham lidt mere ind. Og så ro på. Ja, stille ham en lille smule mere ind mod mig. Ja. Op, samle din krop lidt der. Og giv lidt driften. Op. Op. Ja, og bløde hænder, for ellers så får du klemt ham. Sådan der. Ja, lidt blødere hænder der. Og så lidt drift. Knæene ind, fødderne ind, bredde på dine arme, kig op og frem, højre sædeben til venstre hånd. Ja, bredde på dine arme igen. På hver sin side skal de gerne ligge. Og giv en lille smule efter der. Sådan, dygtig drengen. Godt, hæle, knæ. Pas på ikke at få fødderne for langt i den stigebøjlerne, så får du ikke hælene med ned. Sådan. Hænderne i ro. Ja. Oh. Ja. Godt. Godt. Og en lille pause og stræk.